aftens hovedperson har boet i København i en årrække, men da han fik børn, skiftede han storbyen ud med en landsby med 667 indbyggere. Så hvilken kendt dansker er det, der er gået fra storbydreng til landsbybonde? Det kan du finde ud af nu. Velkommen til Kender du typen? Christian og Trine, så er vi i Skalbjerg på Vestfyn. Velkommen til. Tak. Tak. Som I kan se, er det et mega flot område med rigtig meget liv. Ja, og nu er vi kommet ud på græsplænen. Ja, det er jo en rigtig have, man bliver fat i her. Det er helt klart en mand, der går rigtig meget op i sin græsplæne. Men han har dog brug for lidt ekstra hænder en gang imellem. Ja, der er ikke meget at komme efter her. Æblerne er samlet op og det hele. Og dog kan I se den kæmpe plamage af mos, der er i den græsplæne her. Når der er mos i græsplænen, så skal alle fire ud og vende græsplænen. Stakkels børn. Aftens hovedperson er vild med at cykle. Jamen, jeg hører, hvad du siger, Mads. Men jeg synes sgu ikke rigtigt, jeg kan se nogen her cykle. Jeg kan se, hvor fliserne er. Han elsker at cykle til Kiel i 7. klasse. Ja, det tror jeg, du har ret i, Christian. Og jeg tror endda, han har fortalt sine børn det 35.000 gange. Ja, så er vi kommet til køkkenet. Kan du sige noget om hovedpersonen? Ja, det ligner en mand, der godt kan lide at lave god mad, og han har alt udstyret til det. Men det ligner ikke, at han har tid til det. Så er vi kommet til hovedpersonens bageri. Ja, hvis vi kigger lidt nærmere herinde, så er det tydeligt at se, at han kompenserer for et eller andet med den her store ting, vi har her. Og så har han jo selvfølgelig alle sine præmier, hvor der er en bronzemedalje og en sølvmedalje, men der er ikke nogen guldmedaljer. Som enhver application specialist kan man selvfølgelig ikke lave en kage uden en masse e-numre. Så er vi kommet til den aftens første quiz. Hvorfor konkurrerer hovedpersonen ikke så meget, som han gerne ville? Er det fordi han rejser 60 dage om året, 80 dage om året, eller 363 dage om året? Jeg tror, vi tæller på de 363 dage om året, end de 80. Jamen, jeg tror sgu, det er 80 dage. Jeg tror, den her mand, han prioriterer sin familie lidt. Det er desværre forkert, Christian. Det rigtige svar er 80 dage. Men han prøver godt nok på at bilde sin kone ind, at han kun rejser 60 dage. Og selvom aftens hovedperson har ikke ret meget tid til at lave mad, har han stadig rigtig mange hobbyer. Se på det her rum, at han engang havde planer om at bygge en modeltogbane, men det gik vist for langsomt. Ja, aftens hovedperson han er vist også samler både med mønter og hard rock glass. En anden ting, aftens hovedperson nyder, det er at flyve med helikopter. Lad os lige prøve at hovedet gøre det. Og så ind herinde. Her. Du kan ikke styre den der. Så er vi kommet til den sidste quiz, det er en musikquiz. Og hvad tror du, aftens hovedperson gerne vil lytte til? Er det A, Tina Turner? Eller er det B, Louis Armstrong? For me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Er det C, AC/DC? Jeg vil gætte på Tina Turner. Han virker som en Tina Turner person.
Jamen altså, ud fra det her bar og Queen-plakat og sådan noget, så er han da rimelig rock and roll. Så jeg gad da på AC/DC. Jeg kunne da ikke forestille mig andet, at det var det der fimsemusik. Det er desværre forkert. Denne her gang er det Tina Turner. Nå, det overrasker mig. Ja, I står jo lige i pointquizzen, så nu bliver det afgørende. Det afgørende det er, om det er Carsten Jespersen, Jan Charles Hansen, eller er det Kim Charles Hansen? Ej, jeg synes godt nok, det er svært. Altså, hvem kan det være? Ja, en af de her lækre fyre her. Jamen altså, det kunne jo være dem alle sammen. Ja, jeg skal næsten tro, at nogen af dem var i familie. Jeg har ingen idé. Helt klart. Der er bare ikke noget, der kommer til mig. Ja, det er klart. Men altså, hvis jeg skulle gætte, så var det nok ham her. Tror ja, jeg vil også tage ham her. Ja. Jeg kan se på det her ord. Vi er klar, så. Ej, så er det vi er klar, bare godt. Jeg kan se. Storby nu, nej, fristok. Nej, den er ikke klar nu. Mange tak. Ja, det er en rigtig havemand, vi har fat i her. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige igen. Ja.